Yes. Velkommen til den her video. Nu er det kagetid, og vi er stadigvæk til Nadia Michelles fødselsdag her. Ej, hvor er den fint. Den er så fint. Nadia og Michelle. Det ligger altså til familien med at lave videoer og tage billeder. Det ser alt så godt ud. Jamen, det er jo en brunsviger. Ja, brunsviger, det er lækkert. Ja. Og Rissen har lagt ud. Jeg elsker brunsviger, jeg håber, det var den. Og jeg skal også lige have billede. Altså, hvad skulle det have? Hvad skulle det have på den der over i? Den der? I over i Kvickly. Okay. Ej, det må da ikke være sur på mormor, skat. Hvad for en? Vil du have den her, Sofia? Hvad for en? Hvad er det med hovedet på? Nej, hvor ser det fint. Du kan du få et snør. Og Mesa? Mesa, det der Ollefar. Kan du sige Ollefar? Nej, nu skal han have den kav. Vi skal ikke snakke om Ollefar. Nej, overhovedet ikke. Vi prænker Lause, når han går ud og skal have kage. Så går han slangen over. Det er en stakkes Lause. Ej, må mamma få møs? Nej, det er mamma. Det er godt, det er godt, det er godt. Ja. Er det den der? Er det den der? Vil du have hovedet? Vil du have hovedet, skat? Et lille stykke af hovedet kan han godt få, ikke? For året. Få et lille stykke af hovedet med sig. Hold da. Har far fået? Ja, der har han. Sofia, I må selv lige stille ud, når du har fået. Ja, lækkert. Nadia, halvdelen af det der. Ej, Nadia, jo, lad os godt have lidt rumkage. Halvdelen, du kan lige sætte den der. Ja, sådan der. Den der vil godt. Du træner dig på mandag, Stine. Jamen, det er ikke fordi, det er mere fordi, jeg kan ikke spise det. Nej, okay. Værsgo. Åh, der er ikke noget mere lækkert end brunsviger. Altså, Lause... Jeg tog noget, det der måtte være lidt... Sig mig, Lause faldet i tynden, eller? Jeg tror, at Lause er faldet i tynden. Altså, ham, min bror Lause, ikke? Han er altid tusind på toilettet, men vi regner snart med, at han kommer ud, altså, når han har vasket hænder. Jeg ligner hende. Ej, det var da ikke pænt sagt, Thomas. Hvad? Han er humor. Må jeg lige komme ind og tage et stykke kage der, hvor du sidder om lidt? Ja, 2 sekunder må du gerne. Jeg ved, jeg kan ikke så godt komme ud så der. Så rykker jeg mig lige. Jeg vil bare tage et stykke kage. Så vil du sige til pigerne, der er kage ind ad vinduet, om de vil have et stykke kage? Ja, det er bare tage et stykke drømme kage også noget, ikke? Ser altså virkelig lækkert ud. Værsgo, hvis du har brunsyr. Jeg ved ikke, han vil heller have, han vil altså heller have et med marcipan på, Nadia. Jeg vil den der, fordi jeg er ikke sikker på, om der er noget i det. Ah! Hold da op med det der! Jeg får virkelig chok. Thomas, han er fuldstændig færdig. Jeg er så god til det her, Lause. Lause, jeg kender ikke nogen, der kan skrige som dig. Nej, men det er jo... Hvad skal du have, Lause? Hvad er det her? Ja, lige her. Den er meget dugtig i fugen. Jamen, det er fint nok. Den er lidt svær for. Nej, ikke mere nu. Nej, må ikke være der, jeg står Nej, ikke mere. Stine bliver sur. Lause, Stine bliver sur. Ikke mere, ja, Thomas. Ja, ligesom den der hud. Ja, okay. Ikke mere. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan få den der. Bare tænde med at skene, det er fint nok. Ej, drømmen kan til at virke lidt god. Er det ikke mest drømmen? Altså, jeg har altså ikke smagt. Jeg håber ikke, jeg tør. Okay, må godt tage kage. Jeg vil gerne være med sådan et stykke der, Nadia. Nå ja, tak, så tager mit med. Ej, hvad ser det lækkert ud! Kommer du nu igen? På en stol har du lagt noget, ikke? Det er altså 2 gange, så jeg ikke skal. Ja, nu må vi se, om der kommer helt på en eller anden måde. Ja. Nå, den er strikket. Ja, den er hæklet, den der donut der. Ej, den er sød, har du set. Ej, du har fået meget marcipan. Ja, jeg er heldig. Du er altså virkelig heldig. Jeg skulle da have en kage. Ej, man lukker den. Hvad er det? Prøv at se det. Det er Nadia, jeg laver. Nå, Nadia, du er virkelig god. Virkelig god. Hold op med det der. Lause. Lause. Ej, Madsen. Ej, vi elsker at prank ham. Vi kan jo ikke lade være. Lause kan ikke lide det. Uhulet, der fik jeg ikke brugt så meget af den. Så det var den ser altså flot ud. Må jeg smage? Men jeg tænker, hvor godt den her. Prøv lige alle en brugt. Men det var meget flot. Nej, fedt. Har du smagt? Ikke, jeg har smagt en bid. Jeg tror bare, at tager op, så kan andre smage også. Ja, okay. Men hvad er der på den her? Ligner vinkum, ja. Og det er lige så festlige, de kopper der, kan jeg se.
Så jeg ligger ud. Nej, det gav mig mit perfekte mor, men jeg er bange for, at han har løbet ind nu. Nu vil Brian slikker den skjorte. Jeg driller bare nu. Tag Mads, pas på. Ja. Når du kører sådan noget sådan pakke ind, hvor du åbner dem, så... Tak, Brian. Det var altså kogende, så han var lige ved at stå bagved. Ja, jeg sagde, at det er dig, så burde det ikke være men det er dem der, man giver sine børn flydende panodil. Det var det, de havde noget med. Det var den, hun brugte på Instagram. Det er også en, de vasker flere. Ej, nej, så kan, ja, jeg det kan man også godt. Ja, det er bare plastik. Man kan bruge så mange. Og de er altså ikke pakket, du får den ikke bare sådan her. Og skal åbne, de er så flotte. De er virkelig flot lavet, Nadia. Ja. Jeg er virkelig imponeret. Jeg kan tænke på det med vandmelonen, for jeg synes, det var lidt kedeligt bare at lægge den. Nej, det var det. Men det var så rigtig svært at udhule den der vandmelon. Det er jo så, altså ikke den her stumme noget som mig. Stine, hun spiser det hele. Vil du hellere have vandmelonen til dig? Det er lige færdigt. Ja. Åh, ja. Hvad siger du, Lars? Hun kan ikke stå og fotte de der, det kan du godt se, hun er snart helt... Det var bare, han lagt det ved. Hun skal have kyllingetipsen. Ja, han skal have kyllingetipsen. Så byt den ud med vandmelonen, Stine. Okay, skal jeg hjælpe? Ja, må passe ud. Kan du gå og skære et lille stykke brømmekald til mig? Ja, jeg skal også have. Ja, men så tager jeg det til lærerne, at det ikke er lille stykke. Men det skal altså ikke være en halv. Ja, jeg vidste faktisk ikke, at pusse på de der, men de er jeg har været hjemme og set fodboldkamp hos en æderrum og støv. Men jeg kan godt lide det der, faktisk, det der, hvor det både... Jeg synes, det er genialt lavet, Nadia. Tak, mor. Ja, det var utrolig flot og kreativt. Ja. Ja, det synes jeg virkelig. Jeg tænkte, det var lidt sjovt også for børn at spise frugt. Det er sjovt, men det er ikke søde. Det er svært, det kan vi ikke. Hvad sidder derovre, hvad jeg hører? Kan vi ikke finde en stund til Michelle? Kan du huske, at jeg sagde, at du kunne godt spise? Det var meget sjovt, det sagde jeg. Den er ikke for bros. Lars er bare glad for, at han må få noget kage herude. Han må ikke få kage hjemme hos mine forældre. Det er sådan nogle små ressourcer, ikke Lars? Kan man få en lille madpakke? Ligesom det gør jeg, den der Twix i lunden. Thomas han rattet mig ud der. Afstød han. Ja, der blev du bustet. Har du taget din lastbilkop? Skal vi stadig ikke finde en dame til dig? Altså ham her, Lars hernede, det er min bror. Altså, Lars, og han er single. Til ham, ja. Ej ja, det var en god idé. Har du været Tinder, Lars? Vi kan lave et giveaway. Ej, vi laver en date. Ja, en date med Sannes bror, Lars. Men en date with Lars. Ja, det er giveaway. Så ser vi, hvor mange der skriver. Ja. Altså, ved jeg tror faktisk, det vil være rigtig mange. Hvorfor har vi ikke tænkt på det noget før? Ja. Så skal du altså lave sådan en dans, mor. Jeg sætter den her på, ikke? Og så skal ja. Jeg, den her meget holdige, vi kender. Eller... Ja. Så Thomas, du kan godt løbe under sunden. Skal jeg sætte her noget på kassen? Jo, high five. Lars, skal du have chips? Nej. Nej. Du må ikke drille mig. Nej. Lars, han ved godt, hvem du er, fast. Kan du gå hen med og komme på Lars, så gik jeg direkte hjem til dig. Så er det lørdag, så er det. Var du god, skat? Skal du hoppe? Hey, hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Jeg tror altså ikke, der er en brunsvir. Jeg tror bare, at det er brunsvir. Det er jo bare lavet gennem sukker og farin og sådan noget. Jo, jo. Så kan jeg lide. Hold op med det, jeg sagde det! Lars. Det er ikke sjovt. Nu skal jeg spise i fred. Ja, okay, nu skal du spise i fred. Ej, hvor sjovt. Nej, tak. Tiden går, ja. Louis, hvad laver du? Nej, tak. Hvad så? Hvad så? Hvad skal du? Er det en nål, Lars har? Nej, det er en lag. Hvorhen? Den røde lille tændlys. Prøv at springe ballongerne op med Mason. Nå, det er en... Pas lige på Masons øjne, skat. Lars! Ja. Hold da op. Så skal bowlingkugle over Louis' hoved. Hvad skal du deroppe? Hvad siger det? Hvad siger der er lidt bowlingkugle? Jo, han er sød. Han er helt rundt. Jeg har set, du kan lave en strejk. Hvor mange år er du ældre end din søs? 20 år. Jeg tror først, det var 8 år. Ej, 20? Ja, jeg kan da ikke tørne ikke. Lars kan ikke lide at gøre mig. Nej, ikke en fødder. Hvad laver du med onkel Lars?
Vi laver sten, saks, papir. Ej, vi elsker at drille dig, Lavse. Yeah. Der kender ikke nogen, der kan skrige som en tøs, som du gør, altså.